vi bliver nødt til at råbe faktisk ved, når piger de flytter ind til by, for vi skal og har pigealarm, så alarmen ikke bliver affolket for piger. Jeg er bange for, at det er nogen, der har en holdning, at bo på landet, det er kedeligt, så man er for langt væk fra alle ting. Så det vil sige, at de har faktisk job ude. Statistikkerne viser jo, at der er flere og flere mænd og færre og færre kvinder. Så lige nu er det også sådan, men fremtiden ser jo endnu værre ud. Jeg er utrolig godt tilfreds med det arbejde her i dag. Det passer godt ind i vores hverdag. Livskvalitet i det, den er optimal for vores vedkommende. Der er flere mænd end kvinder på landet, og udviklingen har i en årrække gået i retning af en større skævhed i kønsfordelingen. En af årsagerne er, at de traditionelle kvindejobs forsvinder, når servicefunktioner som skoler og sygehuse centraliseres. Og selv piger, der er opvokset på landet, har ofte ikke lyst til at vende tilbage fra byen, når de ikke kan bruge deres uddannelse derhjemme. 41-årige Inger Skov Jørgensen er en af de kvinder, der er vendt tilbage, og har kombineret sin uddannelse med livet på en gård. Altså, jeg kommer selv fra land, og er så blevet gift med Claus, som er landmand. Vi køjte ejendom ude ved Tinglev for cirka 15 år siden, men inden der boede forskellige steder, hvor Claus han har arbejdet. Jeg er oprindeligt bankuddannet og har arbejdet i bank i cirka 8-9 år, og derefter så har jeg fået et deltidsarbejde her ved Nybolig i Padborg. Jobbet som kunderådgiver på deltid har Inger Skov Jørgensen blandt andet valgt, fordi det er fleksibelt i forhold til hendes mange opgaver hjemme på Svinegård. I det, jeg arbejder om formiddagen, så passer det, mens børn de er i skole og er hjemme, når de er hjemme, og kan tage med dem til alle deres fritidsaktiviteter, og vi kan deltage i det liv, vi har hjemme og gå. Familielivet med en landmand er også hovedårsagen til, at 42-årige Vipse Vollesen helt har opgivet jobbet som kontorassistent og i dag er fuldtidslandmand, selvom hun hverken er opvokset på en gård eller har landmandsuddannelsen. Livet på landet, det er noget helt idyllisk ved det. Det er en drøm, det er gavn i opfyldelse, for det er, jeg har altid drømt om at blive gift med en landmand og få 5 børn. Og så var han det jo lige pludselig, og så kom der 5 børn, så heldig var jeg jo. De to kvinder er begge med i styregruppen for et sønderjysk projekt, der skal fastholde moderne kvinder på landet. Projektet blev igangsat med en kvindeaften, der var styret af Connie Madsen fra den lokale landboforening. Min baggrund for at arbejde med det her projekt, det er, at jeg er HR-konsulent, og dermed arbejder med udvikling af mennesker, og så også udvikling af kvinder på landet. Vi har faktisk fået rigtig mange gode tilbagemeldinger også. Har du hørt og mail? At de synes, at det var et rigtig, rigtig godt arrangement, og det måtte vi endelig gå igen. 110 kvinder deltog i netværksmøde, som både fik medieopmærksomhed og gav klare svar på, hvad der tiltrækker kvinderne. Uav det, så blev det jo lavet 2 artikler af Jakob. Jamen, han løs lige nu hjemme. Ja, det her. Den der manden og naturen trækker. Ja, den er god. Og det var netop de to hovedpunkter, det var årsag til, at de flyttede derud. Det var manden og så naturen. Ja. Det sønderjyske initiativ er blot et af flere over hele landet, hvor man forsøger at finde nye veje til at gøre det mere attraktivt for kvinder at bo i landdistrikterne. Så vi var 110 kvinder, og af de 110 har vi fået 100 tilbage imellem. Jeg synes, at jeg faktisk er flot. Ja. Og der prøvede vi så at lave, sådan lidt statistik over det. Målet er med projektet er at få lavet en netværksmanual til de landsbysamfund, som ikke har nogen aktive kvindenetværk. Og manualen skal især give svar på, jamen, hvordan får vi aktiveret kvinderne? Hvad er det, der giver succes derude? Og hvorfor er det, hvad er det for nogle arrangementer og nogle tiltag, det gør, at kvinder har lyst til at blive boende på landet? Jeg tror, mange unge de prioriterer det byliv, vi har, altså med alle de muligheder, det giver. Og det er specielt de unge, de skal jo ind til by for at studere og løse via. Det har vi jo ikke den samme mulighed for at uge. Og hvis de så først får smagt for det, så skal det nå mere til at trække dem tilbage igen. Så
det er svært, tror jeg. Kunne du forestille dig, at nogle af dine egne børn de vil få et voksenliv på landet? Det håber jeg i hvert fald. Det er jo svært at sige, om det er det, de vil. Den ældste er 14, så... jamen altså, hvad de har at drømme nu, det er jo ikke sikkert, det bliver sådan om 10 år. Og det kan være, at mange er jo ind og vende omkring i byen, men senere, når de så selv får børn, så vil de gerne tilbage igen og give dem den oplevelse, de selv har som børn. Det er da vores håb. Jeg tror også, det har navn i forhold til deres uddannelse, at de kan finde job, og måske, jamen jeg ved det ikke. For jeg synes jo, det er hammerdejligt. Rigtig mange kvinder, hvor de bor herude, de er jo flyttet herud, fordi at de har fundet den eneste ene, og han er så landmand. Mange af de kvinder, der har flyttet herud og jo har fundet den eneste ene, så de er nødt til at bo på gården, de har en uddannelse, og de har nogle ambitioner og en karriere, de gerne vil forfølge. Så derfor har de nok ikke helt den samme rolle alle steder herude. Jamen, jeg er rigtig glad ved at have den tid sammen med børn her med dem, når han... Så nu får jeg lige besøg. Det er mine medarbejdere, der kommer nu, så jeg skal lige snakke med dem her. Hej. And it was the letter from the commune. Yeah. I look at it and then I find out what it is. And then Thursday we are going to the bank together. Okay. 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 Yeah. Okay. Fine. Same. Yeah. Good. Bye bye. Så det var Sergej, vores nye ukrainske medarbejder, som han har fået nogle papirer fra kommunen. Og da de jo ikke så godt kan dansk endnu, de alle med jo dansk kursus, men de kan jo ikke læse, hvad det er, de har fået. Og der er det, så bringer de tit brev hen til mig, sådan så jeg kan hjælpe dem med at forstå, hvad det er, de har fået. Derhjemme, der arbejder over kontor, i det at have en bankuddannelse, så er kontorarbejde blevet mit domæne derhjemme. Så det er mig, der sidder og laver regnskaber og selve bogføring der er. Og have med det administrative at gøre omkring vores medarbejdere. Vi har udenlandske medarbejdere, så alt det papirarbejde om hensyn til deres skat og deres, ja, alle deres øvrige papirer, som det skal ordnes, det er primært med deres sted for det. Vipse Wollesen har opgivet karrieren og lever i stedet drømmen om et liv på landet med sin landmand helt ud. Hendes dag begynder derfor ved 5-6-tiden i stallen hos 158 malkekøer. Så når klokken bliver 7, så går jeg ind, og så vækker jeg alle børn. Den er hjemme, den store stod selv, og er faktisk klar, når jeg kommer ind, så siger hun mig ind til mig. Og så tager jeg de sidste tre op, for den femte er jo efterskole, så han er slet ikke hjemme. Og så får de tøj over, og jeg sætter om morgenbog, og jeg laver smør deres madpakke, for det er det her sådan. Jeg giver ikke selv at have en madpakke, det er små om aften, så skal børn heller ikke have det. Så den står jeg og laver om morgenen, hvor vi får en snak. Med 5 medarbejdere i smågriseproduktionen med 1140 søer hos Inger og Claus Jørgensen, er det kun ved spidsbelastninger og sygdom, at der er brug for Ingers hjælp i stallen. Altså, når jeg står op om morgenen, så får vi gerne morgenmad sammen. Og så tager jeg børn i skole, og jeg tager jo arbejde, og er hernede samtidig med, at børn er i skole. Har dem med hjem igen, og så i løbet af eftermiddag, jamen, så er det jo lektielæsning. Bog og kig her. Ja, det er forskellige huslige gøremål. Hus og have skal jo passes. Og så har vi 4 aktive børn, som gerne vil være med i forskellige ting. Mange fritidsaktiviteter, alle 4. Og vi prøver til højt at være med der, så vi stemmer meget over sidelinjen ved både fodbold og håndbold og i ridehal. Og jamen, så er det, var det sådan, så er det forskellige kontorarbejde, der skal laves. Og om aftenen, der vi er med i forskellige ting, altså det er gymnastik, det er volleyball, det er diverse foreninger, vi er med i. Så et dag, den skal nok få ben at gå. Jeg har jo aldrig mere stress, end at jeg kan tage et stille og rulle, fordi at er det nav, jeg ikke har noget, jamen, så kan jeg ikke gøre nogle børn.
man prioriterer i dag, at man er som en almindelig familie, hvad jeg lige vil sige, altså, hvor man også vil have fritid og ferie. Og så det ikke er kun landbrug. Altså det, og det tror jeg også påvirket af, at de kvinder, der kommer i landbrug, ikke altid selv har en landbrugsbaggrund. Så de er vant til noget andet hjemmefra. Altså, der er jeg selvfølgelig vant til, at vi ikke har i så meget ferie og sådan noget, sammen med min far og mor. Hvor tit er I på ferie? En gang i år, og det er cirka en uge. Så ferie det er et... altså, sidste år var vi en uge og Færøerne sammen med børn og en pragtfuld ferie. Men det er ikke noget, vi gør så meget i. Hvorfor gør I ikke det? Jamen altså, vi har vores liv derhjemme, og det kan vi godt lide. Og det betyder meget for os bare at tage en tur i det blå. Det behøver ikke, at vi skal til syden sol for at holde fri. Hvis er børn syge, så er mor altid hjemme. Det kan jeg huske fra den gang, jeg var arbejde. Det var et stort ulempe, at man skulle altid have... Enten skulle man blive hjemme, eller også skulle man have en i baggrunden til at tage sig af Jens barn. Det er ikke helt tilfældigt, at tv-programmer som Bondesø og Brud har sat fokus på, at der mangler kvinder på gården. Søren Voldsen erkender, at det er svært at tiltrække kvinder til et job som medhjælpende hustru, på samme måde som Vipse. Det er jo svært, jo, fordi at det skal være nogle mænd, der interesserer i, at kvinder kommer på landet, ellers kommer de jo slet ikke. Jo. Så, selvfølgelig så skal der også være nogle aktiviteter og noget netværk, men jeg skal være ærlig sige, jeg tror faktisk ikke lige, at det er så nemt. Jeg er ved at finde list frem, hvor jeg kan se de køer, der måske lige har glemt at komme op og blive malket. Men jeg venter stadigvæk. Staldkontoret ved siden af malkerobotterne er en af de steder, hvor Vipse og Søren samarbejder i løbet af dagen. Det er ikke så mange piger, det er medhjælpende hustru med, fordi at de har deres egen uddannelse og kører ud og tager del i deres arbejde og kommer så hjem, hvor jeg så har valgt, at jeg mener, det var meget vigtigt for os, og også for børn og sådan noget med, at jeg blev herhjemme og tog del i landbrug og tog del i alle de ting, der foregår herhjemme. Hvis du har en ægtefælle, som vil involvere sig i det, hvad vi går og laver, eller hvad jeg går og laver, så kan det jo hurtigt blive meget kedeligt også. Og jeg er også sikker på, at det er lidt mere forståelse for, at når vi en gang imellem bliver nødt til at tage sådan en ekstra tørn til sent ude på aftenen eller en søndag, hvor vi måske ikke lige kunne gøre det, der var planlagt på grund af, at det sker et eller andet i stallen, så tror jeg da nok, det sker meget større forståelse. Det er meget større forståelse her hjemme ved os, fordi at min kone, hun er vant til at komme med ud og hjælpe i stallen. Hun ved, hvad der drejer sig om. Hun ved, at vi bliver nødt til at være der for at simpelthen kunne få det hele med, kunne for at dyrene det har det godt, for at vi kan tjene penge, for at vi får passet det, der skal passes, ikke også? Så jeg har jo valgt at splitte mig lidt, så jeg delt bor med et udarbejde og det hjemme, hvad vi har. Så det betyder jo meget, at landbrug er det jo primært, trods alt for vores, det er jo det, vi skal leve af. Og det betyder meget, at vi har hinanden og kan snakke med ting om, og der er der sikker med det arbejde herude, og der er også kan bidrage med nogle ting herhjemme, fordi man oplever det øvrige samfund, og fra en anden side, så kan man også komme hjem med nogle impulser. Det er jo vigtigt, at hun er godt tilfreds, og at familien fungerer godt, og hun har en stor tilfredshed ved at have hendes egen job. Og vi synes jo, det er optimalt, at hun har det job, hun har, som er fra 9 til 1:30 hver dag. Og det gør jo, at vi har masser af kvalitetstid sammen med børn. Strukturudviklingen i landbruget har i en årrække gået mod stadig større gårde. De familiedrevne landbrug er derfor blevet virksomheder med flere ansatte. Det har også påvirket den traditionelle rollefordeling i hverdagen. Vores landbrug har udviklet sig fra en enmandsbedrift til at være en bedrift, hvor vi er en 5-6 ansat. Så det, vores roller i den er jo selvfølgelig oplevet anderledes i løbet af de cirka 15 år, hvor vi har i ejendommen. Og altså, jeg har hele tiden været udearbejdende til at starte med over fuld tid, men
så i de sidste 10 år og deltid. Og det er klart, at det ændrer sig nogle ting i løbet af den periode, men det er jo nok, det sker gradvist, så man opdager måske ikke helt selv, hvordan fordelingen den er. De behøver ikke arbejde 7 dage om ugen mere, fordi de fleste landbrug i Danmark i dag, de er simpelthen så store, så de har adskillige folk ansat, som gør, at de kan holde fri nu. Så ja, det jeg ser, det er også landbrugsfamilier, kvinder, de kommer faktisk mere ud at rejse og kommer på mere på weekendophold, fordi de har fundet ud af, at vi kan godt holde fri. Hvor tit holder I sådan helt fri fra landbruget? Vi drejer jo ferie, selvfølgelig gør vi det, men hjemme bedst, altså er hjemme ved I med sammen, og det er godt, vores børn ikke har det så. Og vi drejer, og vi har været i Disneyland, og vi har været i sommerhus, og vi har prøvet sådan forskellige ting, og vi skal jo nyt, for det er lige pludselig, nu bliver den ældste jo 17, og så giver hun måske ikke med hos mig. Så vi skal jo faktisk gå nye lidt. Men det er faktisk først, da børnene er blevet ældre, vi har været gode til at gøre sådan noget. Hverken Inger og Vipse har følt sig tvunget til at vælge det arbejdsliv, de hver især har, og synes begge, at de har valgt en model, der passer godt til livet med en landmand. Altså, jeg kan godt lide at have mit eget, og så at når jeg kommer hjem, så har jeg noget at fortælle fra min hverdag, og bidrage med noget andre ting end kun vores landbrug. Vi er begge aktive og uden for vores landbrug, så vi prøver ligesom, at vores hverdag ikke kun er landbrug, men at vi får mange ting ind omkring det, og jeg tror også, at det gør, at vi får en mere spændende hverdag, og vi kan bruge mange af de ting, hvor vi lader i det øvrige liv omkring, kan vi også bruge i vores daglige liv derhjemme. Hvorfor arbejder du på gården, når du ikke har en landmandsuddannelse? Ja, der var jeg jo så heldig, at min mand, han synes, at det kunne være rigtig godt, at jeg blev herhjemme og passe børn. Og så, da de blev lidt større, så synes han, at det kunne være helt dejligt, at jeg kom med ud i stål. Og det er egentlig vores fælles projekt, vi har gang i. Det er vores livsstil. Og det er nok også det, for jeg har drømt om landmand, fordi at, det er jo ikke bare et arbejde, vi har. Det er en livsstil, vi har, og det kan vi godt tænke os for. Samtidig er det også surt og skal arbejde rigtig, rigtig mange timer, men så har vi jo så mange andre fordele ved at have en god. Men er du mere med i driften af jeres gård, end for eksempel din mor var på den gård, du voksede op på? Og en forskellig mor, tror jeg. Man, Min mor har jo været med over en anden mor end jeg i dag, altså, men hun passede jo hus og have og deltog i selve landbrug i det omfang, hun nu kunne. Og det samme gør jeg jo egentlig selv, men landbrug er jo så vidt forskelligt fra, som det var dengang. Vipse Voldsen kom for alvor med i bedriften, da de byggede en ny løsdriftsstald til køerne i 2005. Vores fælles projekt er jo, at den stål, vi byggede i 2005, hvor vi så faktisk sammen og ved tegnebræt sammen med arkitekt og foreslag, hvordan vi har en af en drømme, vi gerne ville have fuldført, og han så tegnede det for os. Det arbejdsfællesskab, Søren og mig har sammen ved, at vi er sammen her i stald, det giver vores utrolig meget. Så FL er også en del af det. Ja, vi skal have omkring 100 mand til et kommission. Så er det jo navnet, der siger nej tak. Og dem sender vi så takkekort til. Men det er naboer og venner og bekendte. Ja. Kvinderne på landet er faktisk bedre til at komme hinanden ved, som kvinderne inde i parcelhuskvartererne i byen er. Hvorfor er det sådan? Jeg tror, det er en gammel tradition og kultur, fra landsbysamfundet, de er rigtig gode til at holde i hævd. De er rigtig gode til at holde fast i de her
barselsbesøg, ringeridning, Sankt Hans fester og hvad de alt. De har rigtig mange traditioner, de er gode til at holde fast i ude på landet, som måske går lidt i glemmebogen inde i byen. Og det kan man jo se af forskel over at bo i landsbysamfundet, så i by. Hvad bor jo i by i et parcelhuskvarter? Og der inviterer man ikke til efterkonfirmationen i. Og det vil det, vi slet ikke gå glip af. Nej, det er en helt, for det er bare det er en så hyggeligt. Ja. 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 Jamen det er det, jeg siger. I må i bade til Uland til at holde fast i de her traditioner. Gør så godt med en kop kaffe nu. Ja. Den rigtige landmand og naturen er ikke det eneste, der måske kan lokke kvinder på landet. Det sociale sammenhold i landsbyerne og nabofællesskabet tæller også som argumenter for nogle kvinder. Det nære netværk eksisterer stadig i mange landsbyer. Så det vi kan konkludere, det er jo et eller andet sted, at de vil gerne netværke på tværs af landsbysamfund. Men det skal være sådan et større forum, hvor vi kan debattere ting og gerne, hvor det kommer nogle foredragsholdere. Ja, det tror jeg helt sikkert også, at de har været med til at trække. Ja. Altså, det er, når det er nogle spændende foredragsholdere, så trækker det også. Ja. Det sønderjyske projekt handler om at sikre liv i landdistrikterne, både for landsbyerne og landbrugets skyld. Og vi er interesseret i at fastholde de her gode, dynamiske landsbysamfund, hvor der er balance. Og jamen, hvis vi skal fastholde de her samfund, jamen, så skal vi også have født nogle børn derude. Men har det betydning for landbruget, at der er kvinder på land? Ja, det har det jo. Fordi vi skal jo have nogen til at drive landbruget videre derude. Så selvfølgelig skal vi fastholde kvinderne på landet. Så der også bliver født nogle børn til at føre de her landbrug videre. Hvad er det bedste ved at bo på landet? Det er at bo over land. det er det bedste. Altså, jeg kunne slet ikke forestille mig, at jeg skulle bo inde i en by, hvor hvis jeg trådte ud og gør, så eller ude for en dør, så var jeg og gør med det samme. Altså, det er utroligt dejligt at have sit eget hele vejen omkring igen. Og jamen, at gå og have den indflydelse over sit eget liv og den måde, det kan vi godt lide. Jamen, jeg er jo rigtig glad ved at have den tid herhjemme om eftermiddagen sammen med børn. Og det gør, at vi kan lave mange ting sammen. Og så får vi jo en snak om, hvad det ligesom er sket, og for dem i løbet af dag op i skole. Altså, de kommer og fortæller. Altså, det synes jeg jo en gave, at man kan have den tid og sammen med dem og få de oplevelser. Og første hånd, og den måde, de kommer og fortæller dem. Hvorfor tror du, der bliver stadig færre kvinder ude på landet? Jeg kan heller ikke forstå det. For prøv at tænke, hvor mange gode timer man har over landet, men det har man også i by. Men jeg tror, det er det, at nogle pige vælger nok måske, hvis vi tager i landbrug, en landmand fra, fordi de ved godt, at det er en livsstil for den mand, de vælger. Og så er det mange timers arbejde, og man skal tage meget ansvar selv. Efter min mening skal man finde de gode historier. Vi skal ud og have snakket med de her kvinder, som fortæller, hvorfor de bliver derude. Og så have de her historier frem. Vi skal måske også overveje det rigtige at centralisere så meget på institutionsområdet. Er det rigtigt at centralisere de store virksomheder så meget omkring storbyerne? En af de gode historier er, at kvinder ansat i landbruget faktisk er tættere på ligeløn med mændene end de fleste andre brancher. Kvinder udgør en tredjedel af de beskæftigede med landbrug, og antallet af kvinder på landbrugsuddannelserne er stigende. Job på gårdene, uden nødvendigvis at være gift med landmanden, kan derfor være en af vejene til at få flere kvinder på landet. Det er helt sikkert, det nytter navn. Vi er heldigvis flere pigehunger, og hvis vi sætter og roger lidt mad, så kommer det jo mange ting op, og vi skal nok få en rigtig god manual lavet til, at andre pige, det, eller kvinde, det har lyst til at gå i gang, men også kan få en hjælpende hånd. Hvis jeg fik en chance for at gøre mit liv om, så blev jeg det samme igen. Det er det, vi har vores liv. Altså, vi har vores liv over landet. Jeg kunne tæt forestille mig at bo andre steder. Så det skulle mere dramatiske ting til, hvis det er, at vi skulle flytte fra helt sikkert. Dem, der vil på landet, de kommer, og dem, der ikke vil, jamen, de kommer kun, hvis de finder sig en
en mand og blev nødt til at flytte på landet, ikke også? Jeg har bare valgt, at jeg kunne godt tænke mig det. Og var så heldig at få lov til det.